Den amerikanske kongres, det er jo landets parlament, det svarer til vores folketing. Men i den amerikanske version består det af to såkaldte kamre. Det ene, det er repræsentanternes hus. Her sidder 435 medlemmer, der er valgt i de enkelte stater. Og her har republikanerne et solidt flertal med 241 sæder. Demokraterne har 194. Det andet kammer, det hedder senatet. Her er der valgt 2 senatorer fra hver stat, og også her sidder republikanerne på flæsket. De har 52 senatorer mod demokraternes 46, og så er der 2, der er uafhængige. Det betyder altså, at et lovforslag fra republikanerne meget nemt kan stemmes gennem både repræsentanternes hus og senatet, for til sidst at ende på præsidentens bord i Det Hvide Hus. Det bliver nemlig først til lov, når han har skrevet under. Og når Donald Trump om knap 3 uger sætter sig til rette i Det Hvide Hus som den næste republikanske præsident, ja, så er der i princippet en åben motorvej for republikansk politik og lovforslag. Men, for der er et men, når manden i det ovale værelse hedder Trump, så tør ikke engang hans egne partifæller helt forudsige, hvordan det kommer til at gå.